Min kæreste mener, hun har fundet et billede af mig fra fremtiden. Jeg elsker det også dig, skat. Hej alle sammen og velkommen tilbage til Kendte Vlogger med Lord The Christian. Showet, hvor jeg hygger mig med et par YouTubere. Det kunne måske godt misforstås. Mine første gæster er Signe og Helena. Hvad er det for et blik, jeg giver jer? Det er som om, jeg har lyst til at dræbe jer eller sådan noget. Men i hvert fald, hvis man er bange for taler, så skal man nok ikke gøre ligesom mig. Tab sin ske ned til lærken, hvorved der kommer det der klang, man plejer at give, når man gerne vil holde en tale. Og når man allerede er nervøs på dagen, og man generelt bare generer, og ikke rigtig har lyst til at snakke med nogen, så lyder det der lille som et kæmpe. Jamen, hvad vil du da gerne sige, Christian? Hej. Jeg havde sådan glædet mig til at høre Christians tale. Ja, det bliver pragtfuldt. Mageløst. Jeg sidder bare der og ved at dø indeni. Shit. Men man skal i hvert fald ikke holde en tale ligesom min lillebror. For helvede. Ja, jamen tak for jeres gaver. Tak fordi I kom. Tak. Ja, det var det. Det var det eneste, han behøvede at sige. I skulle have hørt min mor dengang, jeg skulle konfirmeres. Nu har du bare gjort det ordentligt, Christian. Okay. Den næste i studiet er Benjamin Jensen, som gerne vil vise, at man kan lave udenfor. Seriøst, hvordan fanden skal sådan nogen som Rasmus Brohave kunne nå sin legetøjsbamse derfra? Han er jo tvunget til at spørge om hjælp nu. Mor? Jeg kan ikke nå min bamse. Det sjoveste, jeg synes, der er lavet udenfor, det er faktisk at gynge. Ja, jeg ved godt, jeg er 25, og jeg godt kan lide at gynge stadigvæk. You got a problem with that, mate? Kæft, jeg ved åndssvagt, når jeg prøver at spille sej. Jeg tror dog bare, at gynger har et had til min søster. Ja, yeah, gynge! Det sker hver gang, hun sidder sig op på en gynge, og hun bare bliver kylt afsted, men... Hold kæft, hvor ser det sjovt ud. Sorry, Stephanie. Og når man så endelig kommer hjem efter en lang dag udenfor og nyder sin drink, så kommer moren lige ind. Sidder du nu der og doner igen? Luk nu røven, mor. Den næste i studiet er Hamza Yasin, som gerne vil komme med nogle ting, drenge hader piger gør. Fyren er sød mod hende, men alligevel så vælger hun at blive ved med at afvise ham. Ja, det kender jeg fra min kæreste. Ikke Lise? Ja, jeg kan vælge at spille sej, fordi jeg ved, hun ikke ser med, fordi hun hader den her serie. Kendte vlogger er bare noget lort. Nu håber jeg i hvert fald ikke, hun ser med. Men det er rigtig nok det der med, at pigen afviser drengen, når han prøver at være sød. Hvad er der galt, skat? Der er ikke noget galt. Nå jamen, det er jeg da glad for at høre. Jamen, så går jeg da bare hen og skyper videre med min gamle veninde. Vi snakkes. Hold kæft, hvor er det irriterende at skulle skifte hår hele tiden. Hvem er det? Jeg troede, du sagde, at der ikke var noget galt. Hvem er hun? Vi må hellere gå videre til den næste Hamza. Piger, som hele tiden giver fyren skylden. Ja, for eksempel, når pigen slår en prutter, giver drengen skylden. Ikke Lise igen. For det første, når en mand prutter, så slår han ikke sådan en pigefems her. Nej, når en mand prutter, så går han til den. Jeg har forresten knækket myten om piger brutter drenge. Det gør de. Når man går ud på toilettet efter min kæreste skidt. Are you crazy in the motherfucking face it smells? Den sidste i studiet er Colas Brothers. Mikkel, min kæreste og jeg har snakket om bryllup her i fremtiden. Hun er kræftet med den. Nå, hun synes ellers rimelig godt om mine... Lille bitte er. Nej, du ikke det, hun sagde om den. Hun gjorde klart udtryk, hvad hun synes om den. Nej, hun grinte ikke af den. Hun synes, jeg er rimelig romantisk. Jeg tror, det her klip, det snakker for sig selv. Ah! Oh shit! Så må jeg gå ud fra, at du ikke skal inviteres, hva? Jeg skal lige have meget luft her. Nej! Nå, jamen så kommer du ikke til at opleve mine fantastiske danseevner til bryllupsfesten. Det kommer ikke til at ske. For helvede. Hvis du bare vidste, hvor mange damer jeg laver, mand. Jeg er mega atletisk. Du er fuld af lort. Nu håber jeg så sandelig ikke min kæreste med, når jeg snakker om flere damer. Men hun hader jo kendte vlogger, så nej. Tak for støtten, skat. Ja, tak. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Husk nu, at alt selvfølgelig kun er ment i sjovt. Jeg vil også gerne lige hurtigt beklage, at der er gået så lang tid siden sidste episode. Jeg har rigtig mange projekter, jeg gerne vil arbejde på. Og så har jeg også skoler og kærester og venner og familie og alt det, jeg gerne skal kunne se til. Jeg skal nok få lavet nogle flere episoder, fordi jeg ved, I gerne vil se det. Og jeg vil også selvfølgelig prøve at uploade ugentligt. Både på den her kanal og min anden kanal. I hvert fald tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så husk endelig at smide et like. I må gerne dele det med en ven og kommentere, hvad I synes, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. I am out of here. Kemieleverne havde lavet hjemmelavede stjernekaster. Så var det så bare, at der skete lidt ravage, og den kast, de havde stjernekasterne i, den brød så ikke brand. Og det gjorde så, at alarm gik i gang, og så kom brandfolket. Og de går sådan rundt. Hvor fanden i helvede er ilden, han? Hvor fanden i helvede er ilden, han? Så må skoleinspektøren komme ned og sige, vi legede med stjernekaster, sorry.